When your legs don't work like they used to before. Godmorgen, det er dag 5, og i dag står jeg her lige ved siden af Vina Stakhan. Will your mouth still remember the taste of the bar? I dag skal jeg til noget møde med Antisocialita. Det vil optræde, og det vil snakke lidt med os. Og jeg skal være sammen med mange andre pressefolk, så jeg glæder mig til at se det. Så er vi herinde i det danske ambassade, og vi er lige kommet indenfor. Og der er kommet mad og drikkevarer, og lidt senere skal drengene spille nogle forskellige sange. Men først må du se, hvad ser det ud. Fordi I er så fantastiske, og I har vundet det danske melodi, og det er så held og lykke med jer. Tak. Så har jeg lige været inde i det danske ambassade, og det var så super fantastisk. Og jeg har lige mødt af til Joseph Mitte og givet en gave, fordi det vandt. Det er deres melodiklopring, og fordi jeg interviewede dem i går i den røde løb. Og jeg var så glad for at møde dem igen, og de var så glade, at de ville bruge den. Og det er jeg rigtig glad for. Men nu skal jeg ud og høre noget musik. Hej hej! Her i Burger King, der skal nu til at spise noget mad. Hold fast, det var en hyggelig dag i dag. Hørte lige køberen inde i Euro Fan Café, og han var simpelthen så sød. Og hans musikmanager var der også, og jeg var simpelthen helt oppe at køre over hans sang. Han sang Built-in Bridges til sidst, og jeg begyndte bare at tudebrøle. Det var så smukt. Og jeg gør sådan her til sidst i videoen, men jeg må hellere smutte nu. Vi ses i morgen. Hej hej.